Whirlpool har i den her maskine tænkt på miljøet og et lavt forbrug. Du får en maskine, som ligger i bedste energiklasse, og så har du en Eco Monitor, som viser dig, hvor meget strøm du bruger på den enkelte vask. Derudover så er den også udstyret med en doseringsassistent, som anbefaler dig mængden af vaskemiddel, du skal bruge, så du ikke kommer til at overdosere. Så du får en maskine, hvor hensyn til miljøet og din pengepung går hånd i hånd. Som du kan se, så er modellens betjeningspanel bygget op som de fleste andre maskiner. Displayet her til højre hjælper dig godt på vej at give et godt overblik over det program, du har valgt. Over drejeknappen der har du en energiindikator, som fortæller dig, hvor meget strøm den enkelte vask bruger. Der er piktogrammer omkring drejeknappen, og når du først har lært dem at kende, så er det ret let at betjene for alle. Modellen kan vaske op til 7 kg ad gangen, svarende til 35 t-shirts i størrelse large. Den er udstyret med en kulfri motor, som er ret stille både under vask og centrifugering. Whirlpool giver hele 10 års garanti på motoren. Den er også udstyret med Whirlpool 6 Sense vasketeknik. Den registrerer simpelthen mængden af vasketøj, du har lagt i maskinen. Og da du har valgt typen af tøj, du vasker, så tilpasser den automatisk vand, energi og vasketid, så du altid får det bedste vaskeresultat, samtidig med at den reducerer forbruget. Du kan faktisk spare helt op til 50% på den enkelte vask. Centrifugering sker med op til 1400 omdrejninger minuttet, afhængig af vaskeprogrammet. Det giver en restfugtighed på 53%, som stadig er et fint niveau, hvis du skal putte tøjet i tørretumleren bagefter. Den ligger som nævnt i bedste energiklasse A+++, og den har alle de programmer, som du har brug for, og flere tilvalgsprogrammer. Blandt andet så får du mulighed for at vaske i koldt vand på de fleste af programmerne. Gør du det, så husk at bruge vaskepulver, som er egnet til det, ellers så får du ikke det bedste resultat. Du får også et par specialprogrammer til lyse og mørke farver, så du kan fastholde farverne i dit tøj. Som jeg nævnte tidligere, så har du en doseringsassistent, det vil sige, at den kan registrere mængden af vasketøj, og så anbefale, hvor meget vaskemiddel du skal bruge til den enkelte vask. Mange har en tendens til at overdosere vaskemiddel. Det undgår du altså på den her model. Alle programmer, tilvalgsprogrammer og andre muligheder står naturligvis godt beskrevet i manualen. Maskinen den overholder standardmål. Den er 84,5 i højden, 59,5 i bredden og 52 cm i dybden. Som altid, husk for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.